tidligere medlem af Folketinget, så er jeg mor til 2, og så er jeg på landsholdet i noget, der hedder 24 timers løb. Og jeg går til valg på et grønt og et sundt København, der tager hånd om socialt udsatte. Byrummet det skal give rig mulighed for at dyrke fysisk aktivitet, uden at man bliver syg af at trække vejret. Men vi skal også have styrket den mentale sundhed. Længe der har været fokus på, at vi skal leve længere. Men hvorfor leve længere, hvis vi ikke også har det godt? Derfor kæmper jeg for, at man skal kunne leve et godt liv med psykisk sårbarhed. Men også for, at vi bliver bedre til at forebygge psykisk sygdom. Du kan læse mere om mig og mine mærkesager på amgeisler.dk. Håber du vil stemme personligt til valget den 19. november.